Ja, hej, jeg hedder Sten, og jeg har jo lige startet den her nye DJIR3 Danmark-gruppe på Facebook. Det er jo ikke fordi, jeg på nogen som helst måde er specialist i den drone. Jeg har faktisk først lige fået den. Den har ikke engang fået propeller på endnu. Jeg har haft R2, og så har jeg haft stort set alle minierne. Og har stadigvæk R2 og min Mini 4 Pro liggende, og har stadig fornøjelse af det. Men her i starten af juli måned har der været et fantastisk tilbud på R3, og så har jeg overvejet, om jeg skulle vente til en formodentlig snarligt kommende R3S eller R4, eller hvad det nu måtte komme til at hedde. Og jeg tænkte, den besparelse, jeg opnåede, den gav mig rigtig mange fede features ved at købe 3'eren her nu. Jeg startede gruppen, fordi jeg synes, der manglede et dansk alternativ. Man kan se inde på minigrupperne. Der er mange medlemmer, som udtrykker lidt usikkerhed over engelsk sprog, både i YouTube tutorials, men også på siderne, hvor man kan finde oplysninger og få løst sine problemer. Så jeg lavede den her lille gruppe her, og vi er allerede i talende stund her. Der er vi oppe på 25 medlemmer her inden for ganske få timer. Og der er kommet henvendelser fra folk, som bruger Mavic 3 Pro og Classic, om gruppen kunne udvides til det. Så det ligger med i overvejelsen, så det kan godt være, at den ændrer navn her i løbet af kort tid. Jeg tænker, at det her er en gruppe, hvor vi skal hjælpe hinanden. Og så jeg rækker en hånd ud til alle jer, om at ikke bare komme og stille spørgsmål, men også være aktiv med i at dele viden for folk, som har nogle spørgsmål omkring deres R3. Min første erfaring med min R3, uden jeg overhovedet har fået propeller på den endnu, det var, at der skulle lade den op. Den kommer jo ikke med en oplader. Og til mine tidligere droner, som ligger inde på den anden side af væggen her, der bruger jeg en oplader, en 100 watts oplader til min OnePlus telefon. Så jeg tænkte, den vil jeg også bruge til R3'en her. Og jeg må bare konstatere, at oplade et batteri tager cirka 12 timer. Og der er der R3 batterier, så skal der ikke meget regnekapacitet til at finde ud af, at det tager halvanden døgn at få ladet sin batteri op. Så det måtte jeg så ud og søge på internettet for at finde ud af, om der er nogen, der har nogle erfaringer omkring det. Og det var der så. Og det ville jeg lave en lille tutorial om på et tidspunkt. Og den vil komme op på min YouTube-side, der hedder Dronesmart. Der er ikke så meget på den endnu, men jeg har en masse stof liggende klar til at optage og lægge ud herpå. Så derfor vil jeg så bare sige velkommen til alle sammen, og håber I så godt imod gruppen og deltager aktivt i den. Kom med forslag til, hvad I også kunne tænke jer at bruge gruppen til. Jeg ved, der er folk i minigrupper, som laver dronetræf en gang imellem og går ud og flyver sammen. Det kunne også være sådan nogle ting, vi laver. Men ryg på tasterne i gruppen og kom med dit forslag til, hvad vi kunne bruge hinanden til. Og ellers fortsat god dag. Og happy flying. Ses derop.